to your place. You can now follow what Titan is up to on Facebook and Twitter. Nu er der Tony Moe nede på PlayStation stand, og Titan er selvfølgelig ikke kørt hjem, han er igen her senere. Og ellers masse ting, masse spændende sager heroppe. Så glæder jeg til det hele.